Alex, velkommen tilbage til vores version 1.15 af en modded... modded Minecraft-serie her. Jeg er på vej over til en af de her... Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det er ikke ligesom Roguelike Dungeons, men jeg kan ikke lige huske, hvad de hedder. Jeg vil godt stykke hjemmefra. Jeg har spillet en hel masse siden sidst. Jeg har fået et bedre udstyr. Jeg har opgraderet mit svær og min hakke. Den der med Experience Boost har jeg kombineret. Og ja, jeg tror det var det, så jeg har lavet en backpack her. I kan se, hvad der skal bruges. Noget læder, noget mere læder, noget guld. Og den her, jeg lige har lavet, skal bruge diamant også. Så jeg blev nødt til at mine lang tid for at finde diamant. Jeg ledte også efter spawners, men jeg kunne ikke finde nogen. Så kom jeg i tanke om, at vi har jo dem her. Og så vidt jeg husker, så da vi var hernede sidst, der så jeg en masse spawner hernede. Så jeg tænker, at vi lige kan gå lidt herind i dag og se, hvad vi har herinde. Okay, det var vist godt, jeg tog blokke med. Der er en masse huller i jorden. Ja, se, der er allerede en spawner der. Okay, hvorfor er alting så lavt? Har jeg ikke hostile creatures? Ambient blocks? Jeg ved ikke, hvorfor det hele var så lavt. Jeg har en zombie spawner der. Jeg har lavet nogle flere af de her empty sacks of holding her. Så jeg kan samle de her op. Så det der, det var en zombie. Lad os lige se, vi skal nok ikke bruge den der. Så hvis vi putter den her ind i, der, sammen med noget zombie-kød, okay? Så kan vi måske huske, hvad det var. Jeg ved ikke, hvor svært det her er. Jeg har ikke prøvet den her, de her dungeons her før, så jeg ved ikke, om det er lige så svært eller nemt som roguelike dungeons. Dem har jeg spillet rigtig meget. Men nu tænker jeg, nu kigger vi på det sammen, og så kan vi i hvert fald finde ud af det. Hallo? Der var også lige noget andet, jeg ville putte ind i her. Jeg fandt et æg, jeg nakkede en enderman. Der er noget læder, der jeg gerne vil gemme. Sådan. Er de her trapped? Det finder vi vel ud af. Jeg synes, jeg hørte noget. Det gjorde jeg også. What? Hvordan? Det ignited ikke det hele. Er der også en herovre? Ja, der er så. Det var godt nok heldigt, at det ikke sprang det hele her. Det skal vi da huske at kigge efter, om de er trapped, de her kister. Der er ikke rigtig noget her, vi vil have. Jeg har også fået Infinity på min bue, så det skal jeg ikke bruge længere. Den der er væk med det. Spider er ligegyldigt. Alt det her, det er ligegyldigt. Witch's Head, det tror jeg heller ikke, jeg gider igennem. Jeg tror slet ikke, der er noget af det der, jeg vil have. Vi kan tage nogle fakler. Curse of Binding, nej tak. Der er en sadel der, jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge den til. Nå, det vil sige, at vi skal i hvert fald huske at kigge efter, om de er trapped, de her. Stoler ikke på den der. Det kan egentlig godt være, at vi skal sætte vores spawn her, når jeg tænker over det. Det var måske en god idé. Jeg har faktisk taget en seng med af samme grund, så lad os se, om der er noget under den der. Det var der ikke. Okay, der er nogle knogler. Der er ikke rigtig noget i den der. Godt. Der er en lille smule lag hernede. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror lige, at jeg vil sætte mit spawn point her, så hvis jeg dør, så starter vi her i det her rum. Det var egentlig meget smart. Så kan vi godt lade den der stå åben. Okay. Lad os komme lidt videre. Se, der er også en spawner her. Der var en masse æderkopper, så er det nok en æderkopper spawner. Små irriterede æderkopper. Hold op, for kan jeg ikke ramme dig. Lag. Ja. Skal I holde op med det? Det er noget pjat. I kan ikke være det bekendt, som dronningen sagde. Er det de små? Jeg kan ikke se, hvad for nogle æderkopper det er. Nu tager vi den, så kan vi putte den her ind i, sammen med dem her. Jeg tror, det var den lille æderkopperspawner. Altså de små æderkopper. Hvad hedder de? Cave spiders. Okay, lad os komme lidt videre. Jeg håber, vi kan finde nogle spændende spawner, så nogle lidt usædvanlige. Så måske en blaze spawner kunne være fedt. Eller en enderman spawner, det kunne også være rigtig fedt. Men nu må vi se. Jeg løber bare igennem sådan her. Mm-hmm. Ej, chok, står ikke det, jeg ville. Jeg kom til at vanmine den forkerte blok. Okay, det gik heldigvis ikke så slemt. Er der noget her, vi skal have? Vi kan lægge det der væk. Det der skal vi heller ikke gemme. Der er et name tag, vi kan tage. Resten er vist ligegyldigt, er det ikke? Hvad er det? Det var dem, jeg havde. Er det bare Cape Spiders? Okay. Der er noget mere TNT. En brick. Et empty map. Det kan vi måske godt tage med. Så slipper jeg for at lave et. Ellers så var der vist ikke rigtig andet.
Det var godt nok heldigt, Dan, der det ikke sprang i luften. Hvad med dem her? De er også trapped. Kan man overhovedet trap dem her? Det ved jeg ikke. Protection. Der er ikke rigtig noget godt i de her kister. Skal vi tage knoglerne? Vi kan måske godt tage knoglerne. Og der er en lead. Den kan vi måske også godt tage. Der er flere knogler. Kompas. Der er en lead mere. Det er ikke det seje udstyr, de har hernede nu. Men vi er selvfølgelig også på øverste niveau, hvis man kan sige det sådan. Vi kan tage nogle pinde, vi kan lave nogle flere fakler. Okay. Vi er færdige derinde, tror jeg. Der er masser af spejder os eller andet sted i hvert fald. Hvad kan vi se? Lad os prøve at se i J. Og så sige cape layers herop. Og så zoom lidt ind. Hvor er vi henne? Vi er herovre. Jeg kan ikke se. Det kan være, at de er ovenover eller nedenunder. Det ved jeg ikke. Det må vi finde ud af. Jeg kan godt lide de her dungeons her. Jeg løber den forkerte vej. Jeg elsker at løbe rundt i dungeons. Og overleve fælder og samle spawner op. Og alle de her spændende ting. Det kan jeg rigtig godt lide. Der er en spawner der i hvert fald. Hvad er det? Er det en husk? Eller hvad de hedder? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Der er nogle potion dispensers derinde, lyder det til. Åh, jeg hader de der små. Hvad er det for en spawner? Jeg ved ikke, hvad det er. En husk spawner, tror jeg. Jeg vidste ikke engang, man kunne få. Okay, hvordan skal vi vise en husk? Er det en skeleton? Jeg ved ikke engang, om det er en skeleton. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal vise det. Den der måske har ingen anelse om, hvad det er for en spawner. Det må vi se på senere. Der var også en herinde. Hvordan kan jeg blive ved med at... Hold op! Der er pile herinde. Ved du nu? Du er pænt irriterende. Hvad er det der for en spawner? Det er en edderkoppespawner. Den tager vi også lige. Åh nej. Det skulle nok ikke have gjort det her. Okay, der så sådan, der er nogle skeletspawner dernede i hvert fald. Lad os lige lave en taktisk retræte her. Det var en edderkoppespawner, jeg lige samlede op, tror jeg. Der. Der kan vi tage string nedenunder. Sådan. Okay. Spise en bøf mere. Ja, vi skal begynde at bruge... Ja, det er selvfølgelig ikke vildt endnu. Hold op! Hvad er det der? Nå, det er poison, der rammer mig. Jeg kunne ikke forstå, hvad det var, der blev ved med at ramme mig. Kan jeg skyde helt andet? Tror jeg ikke, jeg kan. Okay. Hvad har vi her? Det er også... Jeg tror, det er en lille edderkop. Det kan jeg ikke se. Så tror jeg, det var. En lille edderkop der. Og det her... Det er i hvert fald en skeletspawner. Den skal vi have. Det er en dem, jeg gerne vil have. Skeletspawner. Sådan. 11 tilbage. Det kan være, vi får den fyldt her på første etage allerede. Ja, det er godt. Slås. En fight. Au. Hvad er det her? Det er en... Det er to spider-spawners, okay? Jeg tror det vil være en... skelet-spawner, fordi der var så mange skeletter. Vi kan lige tage dem. Vi kan bare sætte dem fra os igen, hvis det er. Okay, så det var to spiders. Det var dem derovre. Sådan. Lad os se, hvad vi ellers kan finde herinde. Tør vi? Der er nogle æg, vi kan tage, og dem der... Bare papir. Tag nogle af dem væk. Jeg har så mange af de der skulls, der jeg behøver sikkert have dem. Så. Se hvad vi ellers finder herinde. Wow. Og nu begyndte de at have armor på. Det havde de ikke før. Au, han havde thorns. Se hvad det ellers har her. Der er et rum mere, der sikkert er trapped. Hvad har vi her? Det er en zombie spawner. Ok,
Okay, lad os putte den ind i, sammen med de andre zombiekød, knogler, og det herovre, det er... Det er en zombiespawner med armor på, okay? Og den sidste her, det er... Det er en af de der husk, tror jeg. Det her, det var zombie. Jeg skal huske dem her. Forsøg at huske, hvilke jeg samler op, hvornår. En husk, tror jeg det. Jeg tror, det er det, de hedder. Jeg ved det ikke helt. Jeg skulle have lavet nogle flere. Det var da vildt, så hurtigt vi går igennem dem her. Ja, lad os tjekke de her. Hvad har vi her? Er der noget her, vi vil have? Laudanum. Så det vil være cirka de samme ting, som der er i Roguelike Dungeons, det her. De ting, du finder i hvert fald. Jeg tror ikke, der var noget af den der... Der var nogle fakler, vi kunne tage. Der var åbenbart en der, jeg ikke havde fået taget. Chok mig lige alligevel. Jeg fik et pjosk. pile? Nej, der er ikke mere, jeg vil have. Okay. Jeg skal lidt videre. Her er et rum mere. Hvordan kunne den blive... Er der noget andet, den er forbundet til? Looting 1, den kan vi da godt tage. Sådan. Og flere knogler. Og en fakkel. Resten er ligegyldigt. Jeg kan godt lige have det her. Sådan. Og flere af de her små bastards. De er ikke så farlige alene, men hvis du bliver poisoned, og så du kommer op og slås, så kan de godt gøre en masse skade. Så vi kan nå at slukke for dem. De spawner igen. Sådan. Det er en zombie spawner. Og det der, det er en cave spawner. Cave spider spawner. Der. Og zombie. Joink. Der. Okay, vi... Det var forkert, var det ikke? Jo. Sådan der. Jeg skal lave nogle flere fakler nu. Nej, det var ikke det. Det var den her, jeg ville have. Okay, vi kan tage dem her. Det er ikke min økse. Hvad er det her, mund? Black concrete og white concrete. Okay. Ja, hvorfor ikke? Hvor er min taske der? Det kan vi da godt tage med hjem. Og bøgerne skal vi have med hjem. Det der. Looting. Vi kan tage det der TNT med hjem. Membrane bones. Leads. Okay, godt. Lad os få lige... skal lige lave nogle flere fakler. Jeg tror bare, jeg laver sådan her. Ja, jeg kan godt høre jer. Hvor blev det? Nå, det var... Jeg havde en masse i forvejen. Okay. Lad os... Lad være med at lave dem alle sammen på en gang. Sådan. Inventory management. Det er altid skægt, er det ikke? Der er endnu en af de her. Hvad er det? Det er endnu en husk, tror jeg. Jeg tror, det er dem der. Det kan også være, de hedder noget helt andet. Det ved jeg faktisk ikke. Der var endnu en af dem her. Okay. Jeg tror ikke, skal vi tage de der ting igen? Det kan vi vel godt, så vi kan få en del af dem, i stedet for bare få det forkerte tool. Sådan. Læg det væk. Dut. Det er godt at få alle de her bøger her. Jeg bruger mange af dem. Bare samle ægt i... Hallo? Hvor er de hvide henne? Hvor... Hallo? Så jeg fik kun... Ablen. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Pling, så er min telefon. Undskyld. Sikkert nogen, der synes, det de vil sige noget vigtigt. Au. Sådan. Dut. Dut. Hvad er det her? Det er i hvert fald skeletter. Fedt. Okay, skeletter, de giver mere XP end andre mobs. End zombier og edderkopper og sådan noget. Fordi de typisk har armor på. Men også fordi de har en bue. Og i og med, at de har en bue, det betragtes som et våben.
Og når et monster har et våben, hvad er det dernede, så får du flere XP for det. Så det er derfor, du får flere XP for at få slå skeletter ihjel. Det ved jeg ikke, om I var klar over, men det er I nu. Sådan, vi skal ikke have det der sharpness 1 svær. Der er en kat, den kan vi godt tage med, den er ikke så... Sadler er ligeglad med. Har vi kigget den der over? Piercing 2. Au. Nå, det er ikke den slags piercing, okay. Godt nok, det der skal vi ikke have. Har vi snart været hele vejen rundt? Det er godt nok mange spawner, vi har fået her, bare på et level. Hvad? Var der fælder herhen igen? Der er flere fælder. Hvad er det der? Det er en spider. Jeg tror, jeg lader den sidde. Så vi kan finde noget mere interessant. Ikke med dem der. Er der noget af det her, vi vil have? Ej, nuggets. Det er skamt ikke gas til os. Det vil jeg have været glad for at få. Vi kan tage de der knogler, så kan vi lave bone meal, nemlig. Jeg skal lave mere mad til mine køer. Der er æg, fedt. Leather horse armor. Ah, okay. Det er ikke svært at lave. Endnu et empty map. Okay. Og så var vi... Vi fik ikke tjekket herinde. Pinde, vi kan tage. Knogler. Det er bare en cauldron. Og en hel med en guldøkse. Okay. Endnu en guldøkse. Ikke noget af det der, vi vil have. Sådan. Så de her ting. Carrot on a stick. Okay. Vi kan godt tage en kul. Hvorfor ikke? Så slipper vi for at grave ud af væggen. Ej, der er flere af dem der. Okay. Lys den op. Jeg tror ikke, vi skal have flere af dem. Men der er endnu en husk ting. Nope. Og endnu en husk. Hvor mange af dem? Oh, hvor mange af dem har vi? Vi har tre. Vi skal have flere skeletspawner. Vi har tre af dem. Fire spawner. Jeg tror, det er nok af dem. Lad os prøve at gemme de to sidste til, så vi kan finde nogle mere interessante spawner end dem her. Jeg vil ikke ødelægge dem, fordi det kan være, at jeg skal komme tilbage efter dem på et tidspunkt. Det er godt nok et stort område, det her. Ja, jeg synes, jeg så den nedgangen før. Der var vist også noget her, jeg ikke fik kigget på, var der ikke? Au. Herinde? Ja, jeg synes, det var noget herinde. Hvad var det her? Det var små irriterende her kopper. Der var endnu et af de her rum. Hvor kommer I alle sammen fra? Der er ikke nogen, der kan lide jer. Knogler. 13. Er det er en normal disk, tror jeg nok. Hvis jeg husker korrekt. Væk med den der. Okay. Du kan tage den der. Dem her. Jeg dobbeltklikker bare, så samler jeg dem alle sammen op. Så nogen, der undrer sig over, hvordan jeg gør det. Flere knogler. Sådan. Hvad er det? Protection. Nej, tak. Nope. Sådan. En jern gider vi ikke rende rundt med. Jeg skal ikke tage en inventory slot til et stykke jern. Hvad er det her? Joink! En creeper spawner. Har jeg noget gunpowder? Jeg har ikke noget gunpowder. Æg. Fordi... grunde. Jeg ved ikke lige hvorfor. Flere knogler. Tak. TNT minecart. Nej tak. Vi kan tage dem der. Den her. Pinde. Knogler. Frostwalker Smite 2. Sweeping Edge? Det kan måske være meget godt. Den har jeg ikke fået endnu. Jeg enchanted en del bøger, men jeg har ikke fået Sweeping Edge endnu. Sådan. Giv mig alle de her knogler. Hvad er det her? Thorns? Nej, tak. Det er altså ikke dog. Der var en gunpowder. Så kan vi putte den der ind i stedet for. Sådan. Fedt. En creeper spawner. Så kan vi få alt det gunpowder, vi vil have, når vi får vinger på et tidspunkt. Så slipper vi for at lave en creeper farm. Mm-hmm.
Er vi ved at have været over det hele? Hvor er vi henne nu? Center på mig. Vi er heroppe. Det var der, vi kom ned. Okay. Jeg synes, jeg fandt vi ikke ned. Åh, oh, her har vi... Åh, oh, chok, man, ud af mørket. Det chokede mig en lille smule. Stå nu stille. Sådan. Er der noget herinde? Sexen ud. Der er et rum her. Med lava underover. Hvad er det? Der er lige smokers. Furnace. Nej. Tror jeg egentlig ikke, jeg vil have det her. Nu skal jeg i et lille siderum her. Vi må snart være færdige med første etage, har vi ikke? Hvor var nedgangen hen? Og der er ikke mere af de her rum. Simon, hvad? Prøv at tage dem her. Den her gang fik jeg dem. Underligt. Så skal vi lige have dem her igen. Sådan. Og bøger, gunpowder. Vi kan putte de der ind nu. De her ting her, vi gerne vil have med hjem. Okay, den der måske. Stik skal vi bruge til noget andet. Okay. Hvorhen var nedgangen henne? Det ved jeg ikke, den finder jeg lige. Jeg er her tilbage på vores seng nu. Jeg har lige ryddet op i den her. Jeg kom til at tænke, jeg har faktisk ikke lyst til at tage de her spiderspawner med hjem, fordi jeg får ikke brugt dem, tror jeg. De er så irriterende at arbejde med, så nu lader jeg dem lige stå her. Det betyder, at jeg har nogle flere tomme spawner. De her poser. Og så er det for at finde nedgangen, så kommer man i tanke om, at der er også en side herovre. Det er ikke sikkert, der er ret meget, men det kan også være, der er en hel masse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle mine det der vane, tror jeg. Og der er et eller andet derhen. Og endnu en af de der fælder. Jeg tror kun, jeg vil have mobs, der er to eller tre blokke høje. Så den her for eksempel, den zombie-ting, den vil vi gerne have. Zombie der. Sådan. Okay. Så vi tager dem der. Dem der. Nej, vi kan lægge det der derind og dem der. Sådan. Og hvad var det her? Det var det, kan jeg ikke huske. Der plejer at være sådan nogle giftige edderkopper herinde. Ah! Hvad er det? Det er endnu en husk. Den tager vi også lige. Er det husk? Jeg ved ikke, om de hedder husk. Det bliver også med at se, at jeg ikke ved. Så. Dumme... Hvor kommer det fra? Er det den der? Nå, det er sådan lidt tilfældigt, hvad den spytter ud. Okay. Ah, okay. Smart, smart. Edderkop, den lader vi være. Den eneste måde, jeg synes, det er noget ved at have med de her edderkopperspawner at gøre, det er, hvis du laver et hul, så de falder ned og dør af fall damage. Det er den eneste måde, jeg synes, det er noget ved at have med at gøre. Jernsvær, der er ikke noget af det der, vi vil have. Fakler vil vi gerne have. Vi kan godt tage pindene. Resten er ligegyldigt. Flere fakler. Og et name tag vil vi gerne have. Og endnu et name tag. Flere fakler igen. Hov, den der. Og knoglerne. Sådan. Hvis I nu overser et eller andet helt vildt godt, så må jeg lige sige det, så kan jeg gå tilbage og hente det. Så kan I jo referere i videoen til, hvor han eventuelt har overset det. Så ikke huske mig, om der er mere den her vej. Og der var kun to veje her ved den her. Jeg synes, da vi gik herind, der så vi nedgangen med det samme. Er det den, der er herhenne? Ja, jeg tror, den er her. Yes. Okay, lad os gå ned og kigge. Hej. Du faldt i vandet, ven. Det har jeg ikke lyst til at gøre. Sådan. Lad os prøve den her vej. Og her er nedgangen allerede. Okay, fedt. Det kan godt være, at det bliver et lidt langt afsnit, det her. Det ved jeg ikke nu. Jeg synes, det har taget lang tid allerede. Og vi er kun lige kommet ned på level 2. Æderkopper. Jeg er ligeglad med æderkopperne. Æderkopper.
Hold da væk. Hvordan? To pile, og du er ikke død endnu. How do? Magoo? Det er en zombie. Er det ikke? Jo, det ser sådan ud. Flere zombier. Sådan. Så tjek de her. Det var rimelig heldigt, at vi ikke døde af den første der, at de ikke tændte hinanden. Er der noget her, vi vil have? Væk med alt det her. Alt det der, ja. Sådan. Jeg tror ikke, der er noget af det der, vi vil have. Jeg synes, det er nemt at blive forvirret, når man kigger i sådan en kiste og overse et eller andet. Der er noget jern. Jeg har så meget jern allerede. Det er hurtigt lige at grave lidt op. Så mere af det der. Se om vi kan finde nogle flere spændende spawner. Ja, det kan være, jeg kan få et hoved fra dem, så jeg kan se, hvad de hedder. Jeg har stadig beheading på det her svær. Oh, det er et nyt rum, der er en. Nej, ja, de dropper ikke deres hoved. Okay. Nå, så bliver vi ved med at kalde dem for husk. Der, sådan. Jeg ved godt, at jeg gik forbi de der ting, jeg gerne ville tage før. Hvad er det for en lyd? Er det ikke dem, der siger den lyd? De der husks. Der siger den der stønne lyd. Jo, dem der. Ja, det var dem, der sagde den lyd. Okay. Det var da et anderledes rum i det mindste. Så det er lidt anderledes end en roguelike dungeons, det her. Han står og gemmer sig her om i hjørnet. Hvorfor? Han var svær at slå ihjel. Det er endnu en af dem. Som jeg må droppe en af dem, hvis jeg får for mange husk derop. Sådan. Hvad har vi i den her? Ikke noget, vi skal have. Hvad med den her? Nej. Ikke særlig godt loot hernede, synes jeg. Og hvad smed han? Det var Protection 1 tøj, han havde på, og han var alligevel så svær at slå ihjel. Det var da vildt. Hov! Hvordan missede jeg den? Er der noget deroppe? Hov, der er en trappe op her. Hvor spændende. Au! Hold op, din... Der må være... der er hul her, ja. Ja. Så de kan falde ned i hovedet på dem, der går rundt nedenunder. Ej, hvor irriterende. Jeg er ikke godt klar over, hvor irriterende det er. Det er bedre at bruge buen. Der er du sikker på at slå dem ihjel med et skud. Skrald. Skrald. Hvad er det for en lyd? Der er sådan... Kan jeg vide, hvad det er? Det er måske den der anden mod, jeg har med. Kul, fakler... Den der kan du beholde. Nå, det er fordi, det er dårligt vejr udenfor. Det er derfor. Der har vi her. Ink sacks. Curse of Vanishing her, tak. Var det det, der var her? Var det det? Okay, så kan vi godt gå videre. Det var fedt, vi fandt en blaze spawner. Okay. Dem kan du ikke få i almindelig vanilla Minecraft. Der er et eller andet her. Edderkopper. Smadderkopper. Og en fælde mere. En mere af dem her. Flere knogler. TNT. Jeg synes, jeg hører den bagved mig. Vi kan tage de der æbler der. Ingenting. Okay. Det er zombier. Dem kan vi måske godt tage. Zombie. Smadrekop. Så lige se, der var et eller andet her. Der er en creeper mere. Fedt. Creeperspawner er genialt. Dem der, ja tak. Giv mig dem der.
Fermented spardej, dem kan jeg lave selv. Nej, ikke rigtigt. Hvad har vi på dem her? Bare protection surplus. Der er sket. Overskudslager ting. Flere knogler. Der var et map mere. Det så jeg godt. Smadre kopper. Zombier. Knogler. Nej tak. Depth Strider 1. Egentlig ikke interessant. Der er en her, vi lige skal have løst op. Flere edderkopper. Er der noget godt her? Nope. Æg. Jeg bliver ved med at håbe på, at det her det er, hvad hedder de, gas til os. Oh, vi skal lige slukke for den her. Det er også en edderkopspawn, okay. Edderkopper er det mindst farlige. Synes jeg i hvert fald, det er nogle vilde skjold, det har hernede. Hvad er det der? Curse of Vanishing. Ikke særlig godt grej. Og hvad er vi på level 2 nu? Jeg ved ikke, hvorfor jeg lyser op her. Det er bare vanen. Der er masser af lys. For alt det der i siderne. Flere knogler. Hvem skal kalde det for et bone run, det her? Okay, jeg tror med alle de her spawner, vi har fundet nu, så burde jeg kunne lave en rigtig god XP-farm. Eller det kan jeg helt sikkert. Sådan. Jeg ved godt, der er mere hernede, men jeg tror faktisk, at jeg vil stoppe for nu. Se om jeg kan finde hjem. Vi har én tilbage af dem her, det er godt nok. Hvad er det nu? J. Vi skal opad den her vej. Det var et godt run, synes jeg. Vi har fået mange gode ting med. Det var for langt. Vi har fået mange gode ting med hjem. Har jeg efterladt noget herinde? Det tror jeg ikke, jeg har. Jo, vi har de der knogler også. I kan få dem der. Vi kan putte det her derinde i. Masser af TNT, æg. Det er nogle gode ting, vi har fået, synes jeg. Masser af zombiespawner. To skeletspawner. Masser af de der. Og to creeperspawner. Det er for fedt. Og hvis vi mangler spiderspawner, så er der en masse her. Okay. Så nu tror jeg sådan set bare, jeg vil løbe hjem. Se om vi kan komme ud herfra. Hallo? Nå, trinet vender forkert. Hvem har bygget den her trappe her? Det er noget tjusk. Og så er det selvfølgelig nat udenfor. Og regnvejr. Lige, hvorfor ikke? Sådan. Dig. Det er jo ikke ligefrem svært dernede, men det kan være, det bliver svært, når vi kommer længere ned. Nu må vi se. Ja! Sådan. Okay, hvilken vej skal jeg? Jeg skal... mod øst. Jeg løb den forkerte vej før, selvfølgelig. Hvor bor jeg henne? Jeg bor... Og jeg fandt en flower forest biome på et tidspunkt dernede. Jeg bor her. Jeg er dernede. Så jeg skal løbe mod nord... Hup! Hey, oh. Jeg hørte en Ender Johnny. Men de er ikke rigtig til at slås med i regnvejr, de sipper rundt. Jo! Au. Okay, jeg løber hjem. Se, slimmet. Så er jeg kommet hjem igen. Det regner stadigvæk. Det var et godt haul. Jeg har flyttet mine spawner fra den her kasse her. Jeg har faktisk et Mob Imprisonment Tool her med en Wither Skeleton i. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg finder ud af, at jeg kan ikke bruge de her Mob Imprisonment Tool til noget som helst. Andet end at flytte monster fra et sted til et andet. Så jeg kan ikke engang putte det i min maskine og spawner min autospawner eller noget i den retning. Men her er alle mine spawner på nuværende tidspunkt. Det var tre, jeg havde herhjemme i forvejen i den kasse, der stod der. Edderkoppespawner herovre. To blaze spawners, og så 1, 2, 3, 6 af de her husk. To, hvad hedder de? Gunpowder, hvad hedder de? Creepers. To skelet spawner og 7 zombie spawner. Så det er 10, 14, 15, 16, 18, 19, 19 spawner. Det burde vi kunne lave en god spawner tingeling fælde ud af. Så, uha, det var rigtig godt, at vi fik gjort det. Der er en mere af de her gutter her. Hver gang de her gutter her, ham her, han dukker op, Wandering Trader, så nakker jeg hans, hvad hedder de der, han går rundt med, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, lamaer.
Så får jeg læder fra dem, og så får jeg hans leads. Så han bliver lidt bitter, men han forsvinder snart igen, så det gør ikke så meget. Kan vi lige en mere ko? Kom så, en mere. Der, tak. Så kan vi godt hoppe ud igen. Ui. Og så derind med det der. Og så vil jeg prøve at se, hvordan det her område det ser ud. Okay, vi er uden for kortet, på kortet. What the? Hvad? Det vil sige, hvis jeg går længere herop, og så kigger på det andet kort. Skal det så ikke vise området ovenover? Jo, det gør det også. Okay. Nå, godt nok. Jeg tror, jeg vil stoppe for i dag. Det er allerede blevet en rigtig lang afsnit. Undskyld for det. Der er nogen, der siger, det gør ikke noget. Eller andre, der siger, jeg kan ikke klare det over 20 minutter. Men ja, jeg gør mit bedste. Tak fordi du så med. Dig lige der med tipsposen og colaen. Pas rigtig godt på dig selv. Og så ses vi næste gang. Hej hej.